forleden dag sad jeg og rodede på nogle harddisk, og så fandt jeg nogle gamle optagelser fra de fra 2017 foråret. Det var dengang, jeg havde Bikermotellet. Og der fik jeg en idé derude, at jeg ville lave sådan en serie, der hed Vis mig din motorcykel. Så nogle bittesmå, lynhurtige, sådan 1,5-2 minutters portrætter af forskellige motorcyklister. 50 eller sådan noget. Alle dem, der kom. Det blev jeg af forskellige grunde aldrig til, men jeg fik optaget 7. Og dem har jeg fundet frem og klippet sammen. Så dem synes jeg, at vi skal se. Og jeg lagde selvfølgelig ud med at lave den først på mig selv. Hej så. Jeg hedder Morten. Jeg er 54 år. Jeg har kørt motorcykel siden jeg var 18, så det er sådan noget, der ligner 34 år. Det her, det er min gamle dame. Det er en GPZ 750 fra 1985, som jeg har pakket ud af kassen i sin tid. Og jeg kører alt fra touring til transport, til og fra arbejde, til ferieture, til optræk i lyskryds og laver alle mulige forskellige ting på den. De tre bedste ting ved min gamle Kava her, det er, at den er gammel, og det er min. Den næstbedste ting, det er sædet og fodhvilernes stilling. Man sidder simpelthen fantastisk på den cykel. Og det tredje, det er motorens lyd og kraft. Den er 80 liter rækkemotor med 8 ventiler og har bare sådan en rå kraft. Den er ikke powerful på, altså i moderne termer, men i forhold til, hvor gammel den er og slidt den er, så kører den fantastisk. Hvis der var frit valg på alle hylder, så tror jeg, at jeg vil have en BMW GS 1200, og så vil få den til at se sådan der ud. Det bedste ved at køre motorcykel for mig er friheden, og vind i ansigtet og sidde ude i virkeligheden. Og det selvom det regner, eller det solen skinner, eller det er koldt, så den der tætte kontakt med verden, den kan et eller andet. Og den kraft, der ligger i motorcyklen, fordi det er en lille let maskine med en forholdsvis stor motor, så man har acceleration af mig. Det, jeg glæder mig mest til 2017-sæsonen, det er at komme ud og køre. Og få gang i motellet her, og få gang i min YouTube-kanal. Og måske skal jeg have en ny motorcykel. Jamen, det var alt for mig. Vi vil ses. Jeg hedder Anders, jeg bor i Valby. Jeg har kørt motorcykel i 22 år, og det her det er min BMW R65 GS, som jeg har haft i 4 år. Det bedste ved den her motorcykel er, at den kan komme frem alle steder. Den kan både køre på landevej og på grusvej, uden at den laver nogen slags bøvl. Det andet gode ved den er, at den er meget simpelt bygget op. Den er meget nem at have med at gøre, meget nem at vedligeholde. Og det sidste gode ved den er, at det er en BMW, og jeg synes, den er utrolig pæn. Hvis jeg havde frit valg på alle hylder, så tror jeg, at jeg kørte på den samme maskine, som jeg kørte på i dag. Så ville jeg måske gerne bruge nogle flere penge på den, og på at få den endnu mere op til today, så den hele tiden bare ligner, at den har været konstant. Men jeg tror, at jeg vil beholde maskinen. Det bedste ved at køre motorcykel, det er, at man ikke skal koncentrere sig om andre ting end at køre. Så kan jeg bruge det til at slappe af med på den måde, det afstresser mig. Det, jeg ser mest frem til i den nye sæson, der kommer, det er at køre en tur til Sverige med et telt og noget fiskeudstyr og kampere lidt deroppe og køre rundt på nogle grusveje der. Hej, jeg hedder Kim. Jeg har kørt motorcykel i 20 år, og BMW'en her har jeg haft siden starten af sidste sommer. De bedste tre ting ved BMW'en her, det er, at den er utrolig alsidig. Den kan køre alle vejen. Den er forholdsvis hurtig fra 0 til 100. Og så kan jeg køre skov og grus og vand, er jeg især kendt for. Derudover så er der tasker på, det har jeg aldrig haft før. Jeg har kørt Ducati. Det, at man bare lige kan tage ting med, når man skal fra A til B, det synes jeg er helt fantastisk. Og så er jeg jo en halvgammel mand,
Så kørestillingen på den, det her med, at man sidder lidt mere ret op og ned, det er rigtig rart for min nakke. Hvis der var frit valg på alle hylder, så tror jeg faktisk stadig, jeg kørte på den her. Måske vil jeg tage den nye rally-version fra BMW. Efter min mening er det bedste ved at køre motorcykel, det er friheden. Luften, specielt med den her, hvor man kommer ud i de svenske skove og en bid af naturen osv. Og så det her, jamen det er bare det er ren frihed, og man behøver ikke at snakke med folk, og man kan komme lidt ud selv og få noget luft og komme lidt væk fra hverdagen. Her i 2017-sæsonen glæder jeg mig mest til at komme ud og give den gas i de svenske skove. Ja, det er sjovt at se. De er jo som sagt fra foråret 2017, og nogen har skiftet motorcyklen i mellemtiden. De sidste fire videoer, dem får du se i næste video. Tak fordi du så med hertil.